Jamen, goddag. Goddag. Mit navn er Morten. Hej Morten. Jeg skal se programmet af dig, så du må lave så mange fejl, som du har lyst til. Okay. Hvad skal jeg? Du skal finde ud af, hvem der var den absolut sidste i VM. Det du skal, det er, Okay, du bliver med. du skal finde, hvem der vandt det her, og det er en hjemmeside, hvor for orienteringsløbere. Okay. Og du skal finde resultatet for Danmarksmesterskaberne i 2014. Okay. Og du skal finde, hvem der vandt klassen herre 21. Herre 21. Og 2014 sagde du? I missed the last briefing. I hear. Okay. Du må rigtig gerne sådan Fuck. sige, hvad du tænker om. Jeg tænker, at vi lige mig. Ups. Hvad jeg tænker? Ja. Ja. Hvis jeg vil tage dem her, der kan med de årstal. Ja. Så jeg går ud fra, at jeg kan trykke på 2014, og så kan jeg altså kigge lidt igennem. Tænker jeg. Så må det være noget, du tænker om. Hvad jeg tænker over det? Hvad skal jeg tænke over 2014? Skal jeg sætte måneder her? Det var unlucky. Kan ikke bare vælge for det hele. Det er det rigtig godt for. Man kan. Jeg er helt sikker. Prøv lige at kigge op til den her. Det er den, der er på. Ah. Den. Nej. Jeg regner med, at jeg kunne søge efter løb, som har været der. Sådan en håndteringsløb. Men det har simpelthen hjælpe dig at vide, hvornår løbet var afholdt. Det er hvilken måned, for eksempel. Det hjælper mig rigtig meget. Så kan vi fortælle det i vej september. Okay. September 2014. Var det DM? Det er en lang, hedder det. Okay. Var det den 14. Okay. Det er korrekt. Så har jeg fundet den her, ja. Zoomer igen. Står der så her. Nu kan jeg så se arrangementet, men jeg kan jo ikke se, om der er vundet. Umiddelbart ikke. Okay, jeg tryk, der er sådan en ting her, jeg kan trykke på. Kan vi se. Hvad sker der så? Der kommer en ny side frem. Resultater måske? Eller hvad? Jo, altså umiddelbart ja. Umiddelbart ja, og du sagde, det var herre, og det var u 21. Har du sådan nogle generelle tanker på opsætningen? Det er fandme flot. Så er det flot sat op. Mega, altså det er helt strømlignet. Det er det sgu. Det var Søren Bobak, der vandt. Han er fra Aarhus af. Meget flot tid, tror jeg. Jeg ved ikke rigtig, det tager sådan noget. Ja. Jamen, det var bare med, at du sådan borer nærmest. Godt nok bare overblik. Brugeren er. Altså ham, der løbet. Eller mig. Den, der bruger siden. Folk, der interesserer sig for orienteringsløb, måske. Altså umiddelbart, så har jeg ikke rigtig noget formål med at bruge den. Men mindre jeg virkelig lette efter en, som har lavet orienteringsløb eller noget andet. Men jeg har ikke rigtig noget formål med den. Altså, designet, det kan godt være lidt flottere, tænker jeg. Ja. Kan du sætte nogle ord på designet? Nej.
Okay, hvorfor er det zoomer hele tiden? Det fatter jeg ikke skid af. Det tror jeg ikke er sejt. Nej, det ved jeg godt. Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke rigtig farverne spiller så godt sammen. Det vil jeg ikke sige, men det kan godt være lidt pænere at sætte op på den måde. Måske lidt mere rundt i stedet for så firkantet. Hvad? Hvad tænker du om sådan en menuopdeling? Inde på O-service. Ja. Jeg synes det ser lidt sjovt ud, at alle de der menuer der, de er så små, og de sidder helt over i venstre side. Hvad med sådan deres indhold, altså tilstrækkeligt? Finder du det, du tror, du finder? Altså, da jeg ledte efter ham der O-løbsspilleren der, så skulle jeg helt ind på den anden hjemmeside først jo. Ja. Så jeg troede egentlig, jeg skulle ind og finde den her side her. Ja. Men altså, når jeg har dato og årstal, så er det jo egentlig ok nemt at finde. Ja. Det tror jeg ikke. For eksempel op i Find, og der var ikke sådan en decideret søgefunktion til alt. Nå, Der var nej. ikke sådan en bred. Nej, jeg forventede også, at vi finder, at jeg vil finde en eller anden søgefunktion faktisk. At den bare kunne søge efter, ja, vinder af herre 21 2014. Så ved kan man ikke søge efter klubber. Ja. Hjælp. Under hjælp der står der bare, har du problemer med at logge på, så skal du kontakte din klubadministrator. Tak for hjælpen. Wow. Har du nogle spørgsmål ellers? Nej. Jeg undrer mig lidt over, hvorfor der kun er sådan et billede oppe i venstre hjørne af siden. Altså en lille billede bag ved noget af menuen. Og så resten, det er bare tomt. Jeg ved, måske, det kunne faktisk godt have været flot, tror jeg, hvis der havde været sådan et billede på hele ting heroppe. Altså, der er sådan et billede heroppe af skov. Det kunne måske være flot nok, hvis der var sådan skov på hele baggrunden. Det har du vel ikke at gøre. Nej. Så der er ikke så meget andet at se på. Nej. Det behøver jeg ikke tage en halv time ligesom jeres. Eller til vores. 2,5 timer. 2,5 timer. Eller lige før en halv time, tror jeg. Fedt. Yes. Det var slet. Får noget for det. Der står man får penge for det. Det er din løn. Jeg vil gerne have 2 tror. Har han 1 krone der, hvad der skal have? Hvor er en der så? Okay. Kan du huske, hvad der er sagt?